tæpper det hele. Det er det, jo nok at vide, vel? Nej. Der er sådan nogle ting, man godt vil. Det samme ved det der Wonderland. Der var det en bil, vi bruger i Waynesville. Nu tager vi lige og zoome ind på fødselsdagsbarnet. Der er plads til næste og det hele. Der er skøre amerikaner, som har du hvidvinken på? Der er parodi over alle de film, der har været. Deres bil, den var derinde og sagde, Søren, det skulle jo, altså de er jo helt vilde med den der film. Men det fik vi så ikke gjort. Så sådan nogle ting, men vi har taget 10 film, men der har været fejl med kameraet. Det er jo hvorfor der ikke er lyd på. Nej. Preben. Nej, jeg ved det ikke. Det er ikke sandt, fordi så er... Du ser vel ikke godt under festen med, for så bliver jeg så sur. Den er ikke lukket for mig. Er det blevet stået for hende? Jeg tror, det kan ikke komme. Hvad vil sige en dag? Er der lyd på? Ja, du må roligt sige noget, Hans. Nej, men jeg har ikke noget, jeg skulle have sagt. Anna, hun er jo festarrangør. Hold nu op, Hans. Jeg binder lige fest endnu. Jeg gør lige det. Det er kraftigt. Han må godt have lysbukser på. Han må godt have lysbukser på. Bare sådan i skiver, ikke godt? Tror du ikke, det var bedre i stort? Det er jo ingen velkomstring til noget til dem. Det er en god lyst, hvis man står i det her. Det er en dejlig spage. Og vi tager lige Anne-Gretes pæne ankel, eller vrist. Mor? Ja? Men det er åbent, det Hvordan er det? En paraply. Det vil jeg gerne have. Ja, det er. Ja, det er. Gå nu ud. Nej, vi skal nok være den. Nej, det skal jeg ikke. Men det er større, end du har. Ja, det er større, end du har. Det kan man ikke. Det færger når jeg går. Så hvad med hit? Nej, jeg går ikke. Jeg går ikke ud og kigger på en mand. Ej, kæft, den er stor. Ej, så har jeg sgu gerne været stille i. Hold da kæft. Så kan jeg godt have sparet, hvad jeg står hver dag. Ja, jeg griner. Og der går vand i den, der var en 50 kilo. Ja. Det er nok. Det hænger og står fra et Hvad med til den der bund her? Jo, I kan have jo. Der er 20 kilo i meget. Der er det. Nej, det kan du ikke stå ud lige med. Det er som instrument. Se, han har været her. Ja. Det var manden. Jeg må sige, det var manden. Ja, det har jeg. Punkt 1, der er ikke ret mange mennesker. Punkt 2, det er ikke dit køkken. Nej, skal være. Du
Hvad skal der til at have den der, når man kommer ind? Nej, ikke når man er nødt til. Det er en forsinket gæst, der står og erklærer en bog her midt i fest. Vi skal hjem for alle. Tak for det. Tak for det. Så har vi varme med. Sandra? Kommer du til at vinde her? Tak for. Tænk, skal vi selv købe et eller andet? Nej, hvor er det smukt. Det har ikke været sådan her omkring. Det er lige, det kan lige godt holde sig stå og holde det varmt herinde. Nå, hvad så? Nu får en lille pige. Skal det have glas? Rød vin. Og vi har så været på penge. Ja, typisk. Ej, ja, men bare må ringe på selv. Jeg ved ikke, det Men også svært. ja, i hvert fald at vi bedagte den, men altså ikke sige det ord, ja. Ja, det er en enorm måde. Det er jo bare til. Smart, det går ikke. Jeg skal hen. Hvad så? Er det 3? Goddag, 3. Ja, så skal vi til et igen, jo. Så skal vi til et. Første mand på bordet. Nej, løgnhals. Ja, det er det, vi skal. Det er det, vi skal. Det er noget, det Værsgo. Kom nu væk. Det var fint. Man går. Hvor er du fin. Er du fin, Sandra? Nu kan der ikke komme mere af til dårligt. Du må bare tage Den er ikke slå, vel? Eller på sokke? Så er jeg på. Hvem mangler det? Kom til at rykke det sammen. Vi kan tage det. Hvor du står på den gang til det også. Jo. Bare ikke en bag. Så en bag. Ikke fordi du fylder så meget ind. Overhovedet ikke. Det er et bitte barn. Jeg tror, det var nu. Så er det en baby.
Men har et tilbud om et aktionelt liv. De kan nu blive medlem af en klub for ældres liv. Til vi har det hjemme i byens terapi. Vi synes, de ikke skal komme ned til os og se. Og vi ser på vor lille og en pædagog fra Beder, som er så dygtig til at være i strammerne mig og fedt i røven. Med alle måle tager vi det fine på, fordi så kører vi med rutebil til bro i spring forbi. Her drikker vi med kongen og danser med. Prologvanderen til Svendhus, som vil snakke Du skal nok spille op den der, så. Ryk dem af. Vi kommer fra elevatoren. Fra en ung mand og mig. Er det på den værste? Vi skal have formentlig med på den værste. Hvem er med på den værste? Fødselsdagsbarn. Hvem er fødselsdagsbarn? Ham herovre. Ej, du må sige til dem. Det er de 70. Nej, jeg fylder ikke 70. Jeg fylder 60. Kom lige lidt op. Han nu sige til dem. Ikke jo. Nej, er det med på den værste? Altid med på den værste. Så synes I skal komme med herop. Ja. Og deres navn. Det er Hans Skov. Velkommen til. Er de med? Ja, med. De er med på den værste. Ja, altid. Ja. Og du med. Det er dejligt. Nu har jeg jo set hver lørdag aften. Ikke fra min lov med. Og jeg har min kone. Det er meget der fører ord her. Er I klar over det? Ja, det er sikkert. Og nu med. Min kone er selv på den. Vi kigger på den hver lørdag. Er der skole her? Ja, så kone. Nå, det er ikke sådan. De er med på den værste. Ja. Hvad skal de have for at spise en svebak på et minut? Nej, et halvt minut. Vi siger et halvt minut. Et halvt minut, det må være rigeligt. Det er det svage. Jeg vil overhovedet ikke spise en svebak. Spise en svebak på et halvt. Hvad skal de have for det? 75 år. Jeg vil godt give dem 200 kroner. Fint. Men Skal vi gøre begge? En svebak på et halvt minut. Ja, på et ben. Ja. Og efter det skal vi synge. Nej, de skal fløjte. Vi siger fløjte. Jeg kan ikke sige, tror jeg. Vi siger fløjte. Må jeg selv bestemme? Nej. Kender de? Jeg har ikke altid været uden trusser med Birte Kjær. Jeg kan uden af. Den fløjte. Den fløjte lige bagefter så. Og vi kan sætte den på bånd. Nej, det er ikke det. har de minutter. For mig, hvad er det nu, mand? Prøv den kom med. Jeg tager tiden her. Jeg har tiden. Ja. Og jeg siger nu. Og hvor langt skal det? Et halvt minut. Tyk nu. Det er den spil. Vi starter nu. Et halvt minut. Det er ikke Nej, nu. Ja. Klar han det. Men det er store mund, han har. Han tager noget i næsen også, kan jeg se. Finder du hvad i næsen, han har? Svindel! Tror jeg klarer det. Er vi færdige? Ja. Kom så. Nu han skal fløjte. Jamen, nå det. Kom så, skynd dig, fløjt. Nej, han klarer det ikke. Klarer de det? Nej. Nej, er de? Kom nu. Så synger de. Fløjt så. Skynd. I er fløjte. I er fløjte. Det er uretfærdigt. Jeg går aldrig til bad. Det var spørgsmålet, at man kun skal have 100 kroner, når han fik hjælp.
Er det vilde seere? Er det vilde seere? Det er røde! Det var godt. For de deres, eller De har 100 centimeter, for det er usikkert, at han har brug for den. Ikke højst lidt, men vi går videre. Det er ikke så mange penge der alligevel, så hvad har de så i posen nu? Ja, så de ved jo godt, at de kan ende med at vinde en stor gevinst. Nej, det ved jeg godt. Kan vi ikke med den frem nu, mand? De kan ikke. De kan vinde. Det er på størrelse. Det er jo det. Hvis de kan gætte beløbet, og hvad det beløb, man nu slæver frem af posen, hvad så må det være? Plus minus 10 kroner. Nej, så 8 kroner. Ja, 8 kroner. Det er for meget. Nå, 7 kroner så. Det er for meget stadigvæk. Jeg vil stadigvæk sige, det er for meget. Kom op. 6 kroner. Det er for meget. 6 kroner. Plus minus 6 kroner. Så har de vundet. Dette. Hvad er det for noget? Et glas spejsild. Han kunne ikke lide det. Jamen, han var bare til. Så har de vundet det. Plus en stor gevinst, der kommer ud herindefra. Helt af ude. Er det en hemmelighed? Det er hemmeligt. Det er en stor gevinst. Det er noget, de kan bruge. Det er noget, de kan bruge. Det er jeg sikker på. Og det er fiskeskipperens. Ja, ja. Og den er sidste salgsdag for siden i skovene. Så er det egentlig unge nu. Det er en god unge. Frisk sild. Det er sådan ting, jeg er sammen med unge musik. Ja. Det har de mulighed for, og de er ikke mulighed. De er ikke nummer til. Hvad er det for det? Det er 6 kroner. 6 kroner. 3 kroner. Nej. 3 kroner. Nej. 6 kroner siger vi. Ja. Siger de det? Ja. 12 kroner og 95 øre. Den går lige 10 kroner. De vinder hovedgevinsten. Så det koster 10 kroner. Ja, men der står ingen sted, vi skal Er du nok købt i skattervogn? Ja, det er det. De får den. Hvor er du hovedgevinsten af? Der er ikke så meget lige hernede. Tag hernede. Dårligt område. Og den er til hver post, du altid tørstig. Det ved vi. Ja, ja. Så der er masser af nap. Ja, Der er lidt pilsner. ja. Det er også der er en virksomhed, jeg arbejder med. Brune Ja, lidt pilsner. fint. Og der er breven herom. Ja. Og så er der til, hvis de skal klistre frimærker på, de kan spare tungen måske. Jeg kender jo godt, at de har det samme med tungere. Så der har vi en pude til frimærkeren. Og der er en løbeløb. Og den er... Jeg vil lige ønske dem tillykke her. Jeg har aldrig kørt på en gul cykel. Jeg kommer ikke. Du har aldrig kørt på nogen cykel. Gul, så skal han jo have støttehjul. Hen og støtte ham. Han skal have støtte, så er det god, at det. Han har holdt godt ved. Ja, jeg har det ved. Kåren kan ikke rigtig bære. Den går sammen. Hvor er en god bagefter? Den cykel, jeg kom på arbejde. Du er nødt til først. Og jeg er grøn. Men når jeg er grøn på arbejde, så er det. Det er sidste trafik. Vi kan da godt tage det ud. Men jeg går bagpå. Vi giver ikke om. Vi holder allerede med det. Jeg Kom her igen. med hår på brystet. Jeg kan se, at de ikke slidt af endnu da. Tak.
Hun er en nøjsomlig kvinde. Er det ikke? Hey, Kampala, wow. Er vi parat? Er vi parat? Parat! I'm ready.
Godt bord. Jeg mangler ikke træk. Det har du din. Det er sikkerhedstræk. Det er gerne altid. Jeg giver ikke noget. Det er ikke så til 53. Jeg har ikke på. Nej. Jeg har lige afkvæmmet til lov. Vi har både sikkerhedssko og beskyttelse. Hvad har han i munden? Julius. Nu går de gamle hjem. Så nu stille på helt, men gik til skam. Lad os se,
min fætter. Jamen, du har noget, du Julius. Nej, det er Julius. Sorry, it's not Julius. Så skål, det er hjemme hos os. Ja.